Den, der er kommet, er Mikkel Søren Lagt Låshold, som sidder der i den stribede skole, og han har skrevet en afhandling om geografi. Nu er det så, vi skal tage i gang med noget nyt, en postdoc på universitetet i Strasbourg, som jeg har bestået. Yes. Og du vil lige om lidt sige noget om geografi og det jødiske. Sammen med dig ved siden af mig sidder min kollega fra Lunds Universitet, Jan Schwarz, som er lektor i Yiddish på Lunds Universitet. Og du har jo blandt andet skrevet om Goldschmidt. Jeg har lige læst en artikel. Giv mig en artikel, der er skrevet om Goldschmidt og Brandes faktisk også i dag. Så der er masser at snakke om mellem jer to. Du har også skrevet flere bøger. Jeg læste mig til på nettet, at den næste, der kommer, hedder Survivors and Exiles. Den er udkommet. I 2005. Du skal opdatere den hjemmeside. Okay, Yiddish Culture After the Holocaust. Og du har også oversat fra Yiddish til dansk, faktisk. Shulem Aleichem, eller udtaler man så? Okay, som altså en anden mulig roman. Ja, det er ham fra Spilmand, når man tager ryk og sådan noget. Så du vil så også holde dit oplæg om Goldschmidt og jødisk identitet. Måske med nogle anbygninger til Brandes, det ved jeg ikke. Ellers gør vi det bare efter. Så rigtig hjertelig velkommen til jer to. Værsgo. Søren. Ja, tak. Jeg kan også lige sige, at fordi som er interesseret, så udkommer min afhandling til næste år på Aarhus Universitets forlag. Så køb endelig den, og den kommer ud. Det er ikke så meget, der bliver så meget mere normalt. Men ja, men tak for din indledning, Lisbeth, og jeg vil starte med måske lidt at nuancere Brandes' forhold til det jødiske, i hvert fald i forhold til programteksten for eftermiddagens arrangement. Fordi det er nu engang tydeligt, når man læser Brandes' værker fra en til anden, at for Brandes var det jødisk bestemt ikke noget, der kun blev ham påtvunget udefra. Og jeg vil sige, at man skal passe på med at fortsætte den tradition, der særligt har været i Brandes-forskningen til mestendels at distancere Brandes fra det jødiske. Det jødiske, enten forstået som den jødiske religiøse tradition, eller som en særlig udsat europæiske 1800-tals minoritetskultur, eller hvad det jødiske nu står for, er der sådan set allerede fra starten hos Brandes. Og hvis man læser de allertidligste skrifter fra Brandes' egen hånd, og her tænker jeg særligt på de publicerede breve, som Brandes skrev, da han var 17-18 år til sine forældre. Altså der refererer Brandes sådan set hele tiden til den jødiske tradition. I den her sammenhæng er det selvfølgelig heller ikke uvæsentligt, at de her breve er særligt stilet til Brandes' mor, for Brandes' mor var helt sikkert i det hele taget en meget vigtig skikkelse i Brandes' liv. Ifølge Peter Nansen, så havde hun sådan en matriarkalsk, gammeltestamentlig aura, og hun opdragede alle sine sønner til ikke at bøje nakken, selvom de ikke havde en kristendansk baggrund. Og i de her breve, der ser man, at det uden tvivl er netop den jødiske traditions grundsten, det som vi i den kristne tradition kalder det gamle testamente, som Brandes flest gange refererer til. Hele tiden er historierne og de sproglige billeder fra det gamle testamente i spil som analogier, som referencer til det, som Brandes oplever og erfarer. Og man mærker på den måde, at de her historier, de har været, hvis ikke den primære dannelsesmæssige, så en af de vigtigste referencerammer imellem moder og sønnen. Og faktisk vedbliver det gamle testamente ved at have en stor indflydelse på Brandes. De sidste bøger, han når at udgive, inden han dør i 1927, de omhandler også de ældgamle jødiske skrifter. Men det er sandt, at det er nok ikke det narrativ om Brandes, den vinkling af ham, som vi har været vant til at høre ud fra den hovedsageligt danske Brandes-forskning. Og jeg vil komme tilbage til at give mit bud på, hvorfor det har været sådan. Først vil jeg lige vende det her med den jødiske identitet. Det er jo en term, der står som overskrift altså for den her eftermiddag. Fordi der Brandes levede, og sikkert også stadigvæk i dag, det kan vi jo spørge Jan om måske, kunne man faktisk være jøde på flere forskellige måder, ligesom man i dag kan være dansker på mange forskellige måder. Og for Brandes var det jødiske i høj grad et personligt valg,
brændtes to på den måde forskellige træk fra den jødiske tradition, for eksempel det gamle testamente, i høj grad til sig, ligesom han for eksempel også i de her føromtalte sidste bøger viderebyggede på sådan en ældgammel sefardisk jødisk tradition, som særligt blev dyrket i Al-Andalus, altså i det mauriske Spanien, hvor den kristne Jesus blev anset som en fiktion baseret på jødiske profetier. Den tradition så brændtes op i sin sidste bøger. Samtidig så identificerede Brandes igennem hele sit voksenliv sig på intet tidspunkt med det, som han kaldte den dogmatiske religiøse jødedom, altså hvor man for Brandes i nogle kredse i hvert fald dyrkede forældede skikke og traditioner. Brandes var på den måde jødisk på samme måde, som man måske kan sige flertallet af danskere og kristne i dag. Altså Brandes var kulturjødisk, kan man kalde det. Ligesom de fleste danskere i dag er kulturkristne på den ene eller på den anden måde. Mange danskere vil i dag for eksempel nok godt vedkende sig næstekærligheden som moralsk princip, og måske også protestantisk arbejdsetik, men samtidig vil man jo helst ikke gå i kirke mere end nødvendigt. Og Brandes havde et lignende forhold til jødiskheden, altså han mente for eksempel, at den moderne vestlige verdens grundlæggende værdi, kampen for universel retfærdighed, som jo er det liberale demokratiets kerneværdi. Altså den her værdi var oprindeligt judaismens kerneværdi, ifølge Brandes. Det moderne Europa havde arvet den her grundværdi fra judaismen, og det skriver Brandes faktisk om i flere tekster, ikke kun i én tekst. Samtidig var Brandes altså ikke en rettroende jøde, og han gik for eksempel ikke til gudstjeneste i synagogen. Han fik dog sin bar mitzvah. Der hvor Brandes som mestendels følte jødiskheden blev ham påtrukket, var når han var udsat for antisemitiske angreb. Og det er ikke nogen hemmelighed, at Brandes fra allerførste gang han stak hovedet frem i offentligheden, og helt frem til han udgav de her sidste bøger, altså var målet for utrolig mange antisemitiske angreb. Jeg tror faktisk, det kan være svært at forstå, hvor udsat en position Brandes fra første færd befandt sig i, set med nutidens øjne. Det Brandes dog allerstærkest ønskede, det var at blive opfattet som et individ, der var ligeværdig og ligestillet med kristendøbte borgerskabsmænd, som på det tidspunkt nød langt flere privilegier end andre grupper i samfundet. Men ganske ofte blev Brandes opfattet som en fremmed jøde, der aldrig kunne blive dansk. Et godt eksempel er den allerførste gang, at Brandes deltog i en offentlig debat, nemlig da Brandes allerede som 27-årig deltog i tro- og videndebatten, der handlede om, det kunne tænkes, at videnskaben og religiøs tro kunne samtænkes, fusioneres. Og vi er her i 1860'erne, og man må tænke på det chok, som for eksempel Darwins skrifter her affødte ud over hele Europa, også i Danmark. Samtidig er det også vigtigt at vide, at selvom debatten hed tro- og videndebatten, så var termen tro i den danske offentlige rum dengang ensbetydende med kristendom. Og da Brandes så ved gav sig i kast med at opponere imod ideen om at forene kristen tro med rationel videnskab, så var den første offentlige reaktion på Brandes' indlæg, at den daværende største norske forfatter, Bjørn Stjerne Bjørnson, svarede tilbage, at Brandes på ingen måde havde ret til at blande sig i den her ellers udgangspunktet frie offentlige debat, fordi Brandes var jøde, og som Bjørnson skriver, ingen dansk bevidsthed havde. Og igen blev Brandes udsat for lignende antisemitiske angreb. På et tidspunkt boede han jo sågar i eksil i Berlin i 5 år, efter at hans bog Emigrantlitteraturen og Brandes som person blev bandløst af de største danske borgerlige aviser. Og særligt drejede kritikken af Emigrantlitteraturen sig om, at det her værks påståede samfundsundergravende tendenser skulle forstås på baggrund af Brandes' jødiske afstamning. Og det er på den måde helt rigtigt, at når Brandes blev påtvunget jødiskheden, forstået som alle de her negative antisemitiske stereotyper, som også Danmark dengang var fyldt med, jamen så var Brandes helst fri. Og man kan på den måde finde udtalelser af Brandes, hvor han siger noget i retning af, at han ikke indså sig selv som jøde. Men for det meste, når man så går sådan nogle udtalelser igennem, læser konteksten for dem, så kommer sådan en udtalelse, som oftest i forbindelse med, at en eller flere aktører
har beskyldt ham igen for at være sådan en farlig, subversiv jøde. Et af de steder, hvor Brandes beder om at være fri for at blive kaldt jøde, det er faktisk i hans selvbiografi levnet. Her mærker man også som læser Brandes vrede over, at hans modstandere konstant kalder ham fremmede, og at han aldrig vil kunne forstå dybderne af den danske kulturelle og religiøse tradition. Brandes han svarer så tilbage, at sådanne påstande for ham er fuldstændig absurde, fordi alt i den danske kulturelle og religiøse tradition ifølge Brandes bygger på jødisk civilisation og religion, og jeg citerer her Brandes selv, hele Danmark er gennemtrængt af jødedom, dets skud er jødisk, dets fester er jødiske, dets religion er omdannet videre udviklet jødedom med nogle mytiske tilføjelser. Det gamle testamente er skrevet af jøder osv. Han giver ligesom sin modstander en historielektion her. Hvis man så skal pege på, hvorfor Brandes' forhold til det jødiske indtil nu ikke rigtig har været afdækket, og heller ikke har været indtaget som et særligt vigtigt område, så tror jeg faktisk, at en af de største grunde er, at nogle af de mest centrale værker i Brandes forskningen overdriver Brandes' hvad skal vi kalde det, monokulturelle danskhed, og omvendt har meget travlt med at distancere Brandes fra det jødiske. Hvis vi for eksempel tager vel nok efterkrigstidens mest betydningsfulde værk i Brandes forskning, nemlig Henning Fingers Georg Brandes' læreår fra 1955, så er den i dens omgang med Brandes' jødiske inspirationskilder faktisk direkte antisemitisk, og det er vel at mærke efter 2. verdenskrig. Henning Fingers bog beskæftiger sig med, hvad der var Brandes' vigtigste inspirationskilder, og den har som sådan været med til at danne skole for den, efter min mening, det kan vi måske diskutere, noget overdrevne tilknytning til Søren Kierkegaard, som Brandes ofte er blevet skudt i skoene. Det er dog bare sådan, at hvis man læser Brandes' egen selvbiografi nævnet, så beskriver Brandes netop selv sit livs vigtigste livsvalg som valget af den hollandsk-jødiske filosof Spinoza som åndelig og livsmæssigt forbillede, altså ikke Kierkegaard, danskheden og kristendommen. Spinoza er mange blevet kaldt den første moderne europæiske jøde, og nogle år senere tematiserer og idealiserer Brandes netop det, at Brandes selv kalder for den moderne jødedom. Brandes han blev særligt fascineret af Spinoza som livseksempel gennem den tysk-jødiske forfatter Bertolt Auerbachs biografiske roman om Spinoza. Og det er her ganske karakteristisk for det herskende narrativ i forhold til Brandes' forhold til det jødiske, at Henning Fenger om Auerbachs jødiske romaner skriver, at, og jeg citerer igen, i Auerbachs jødiske pseudo-historiske romaner er der en vammel humanitet. Brandes' beundring må skrives på raceslægtskabets regning. Og her skal vi altså huske på, at Fenger rent faktisk skriver de her linjer 10 år efter Holocaust. Men Fenger fastholder altså den her nedgørende skæbnesvanger jødiske racetænkning. Fengers værk er vel det mest citerede værk i Brandes forskning i efterkrigstiden, uden at kommentarer som den her er blevet problematiseret. Men forhåbentlig er vi så i vores nutid og i fremtiden mere parate til at operere med et mere inklusivt kulturbegreb, så vi bedre kan begynde at værdsætte, at det jødiske altså var meget centralt for Brandes, for at forstå hans idéer, hans værker og hans projekter. Tak. Så jeg starter med et citat af er det? Kan I høre? Du skal lige tænde det. Ja. Nå, jeg tænder det. Sæt på. Hvad? Nå, nu kan I høre det. Ja. Så jeg starter med et citat af Georg Brandes. Han skrev nogle meget indsigtsfulde artikler om Goldschmidt. Vil man sammenligne denne forfatter med et træ, der ligner han ikke et rødløst træ, men et flyttet og podet, hvis grene spreder sig stærkt i det brede, hvis stamme ikke gror højt i vejret, og hvis glatte frugter har en fin og blandet smag. Og det er fra 1869. Så i dagens Danmark har den intensive debat om minoriteter og flygtninge, mener jeg, aktualiseret med Ira Arendt Goldschmidts forfatterskab.
Det er især hans første roman, En jøde fra 1845, Jødefortællingerne og de hebraiske legender, hvis æstetisk komplekse narrativer udfordrer stereotyper om jøder og jødedom og giver indsigt i minoriteters stilling i samfundet. Goldschmidts dobbeltsyn som jøde og dansker er et hovedtræk i værket. I en fascinerende bog, der hedder Anti-Judaism, The Western Tradition, beskriver idehistorikeren David Nirenberg, hvordan det 19. århundredes diskurs om jøder og jødedom, som Goldschmidt indskrev sig i og var meget bevidst om, havde sin oprindelse i teologiske, filosofiske og litterære kontekster, der løber som en rød tråd gennem den vestlige verdenstænkning, helt tilbage til 2000 år tilbage. I første halvdel af 1800-tallet bidrog en yngre generation af europæisk jødiske intellektuelle, som Karl Marx, som jeg ser som en jødisk intellektuel, Heinrich Heine og Meir Aron Goldschmidt, til den offentlige debat om demokrati, frihed, sociale forhold osv., blandt andet ved at benytte begreber fra samtidens diskurs om jøder og jødedom. Brandes kritiske essays fra 1869 og hans nekrolog ved Goldschmidts død i 1887 består af en kritisk afstandtagen til forfatterskabet. Det var især Goldschmidts romantik, citat, at denne tingenes udvortes verden skjuler en anden indre, citat slut, som stred mod Brandes fornuft og fremskridtstro. Og Brandes kunne ikke døje Goldschmidts vedholdende fordybelse i det jødiske, de jiddiske gloser, det mystisk religiøse og det indelukkede miljø inden for murene. Samtidig måtte Brandes indrømme, at det jødiske gav Goldschmidt et rigt materiale, selvom man ikke brød sig om den bramfri udstilling af det eksotiske jødiske liv, at man udstillede sin bedstemor i skarp sovs. Meget kendt citat. Alligevel konkluderer Brandes ikke uden en vis beundring, på trods af, at det stod hans eget kritiske forfatterskab, så fjernt, at Goldschmidt har stræbt at give sit bidrag til besvarelsen af det spørgsmål, hvad der er jødens opgave i den moderne kultur. Goldschmidt er en af de få flersprogede forfattere i den danske litteratur, som skildrer jøder indefra ved også at bruge deres egne sprog, jiddisch og hebraisk. I En jøde, livserindringer og resultater, hans memoarer og jødefortællinger, bruger han jiddische og hebraiske udtryk og forklarer dem så i noter. Så det er sådan meget, der er mange noter. Der er over 200 noter i En jøde. Det der er måske Goldschmidts mest radikale intervention, der sætter spørgsmålstegn ved det danske modersmåls renhed og sit eget nationale tilhørsforhold. Det var desuden del af hans angreb på den kristeligt baserede nationalisme, der prægede de nationalliberale politikere og intellektuelle i 1840'erne. Grundtvig beundrede Goldschmidts danske sprog, men mente, at han burde skrive på sit egentlige modersmål, hebraisk. Goldschmidt kom fra et frisindet jødisk hjem i Vordingborg, hvor blandt andet kosher, altså de rituelle jødiske religiøse regler for, hvad man må spise og hvad man ikke må spise, kosherreglerne ikke blev overholdt særligt nøje. Det var yderst vanskeligt for Goldschmidts familie at følge de religiøse spiseregler i den lille provinsmenighed. Det var først i 6-årsalderen, da han blev sat i hus hos en ung i København, at han fik mulighed for at leve i et fromt jødisk hjem. Han gennemgik i løbet af et år, som jeg citerer fra hans memoarer, et helt kursus i jødedom. Goldschmidts splittede bevidsthed om det jødiske og danske kom til udtryk som en konflikt mellem hans, hvad han kaldte, blodarv og fødselssted, som i samtiden var de kategorier, der definerede ens nationalreligiøse tilhørsel. Da Goldschmidt trådte frem på det store folkemøde ved Skamlingsbakken i maj 1844 til støtte for danskheden i fyrstedømmerne Slesvig og Holsten, og fra talerstolen henvendte sig til forsamlingen med ordene
jeg er jøde, hvad vil jeg mellem jer? Det er et meget kendt citat. Blev han mødt med applaus. Karakteristisk for denne begivenhed, som Goldsmith betegnede som mit livs store spørgsmål, var hans øje for øje og tand for tand attitude, hvis litterære ophav var Shylock. Umiddelbart før dette udråb, som ifølge Goldsmith var helt spontant, udfordrede han af en døbt jøde op på talerstolen, med han ikke tog at sige dette offentligt. At komme ud af skabet som jøde er en væsentlig del af Goldsmiths kompromisløse søgen efter sin egen individuelle sandhed. Det er et typisk eksempel på Goldsmiths selviscenesættelse som eksotisk ener og jøde. Som han udtrykker det i memoirerne. Ved alle lejligheder, hvor jeg skulle kæmpe, er jeg gået til kampen med instinktmæssig fordring på at blive nummer et. Goldsmith var ingen fortaler for de danske jøder, så modtog hans roman En jøde afvisende som en profan udstilling af national religiøsitet. Som den amerikanske romanforfatter Philip Roth, som også serverede jødiske figurer i skarp sovs i Portnoy's Complaint, blandt andet fra 1969, der vagte dyb antipati blandt amerikanske jøder, reagerede de danske jøder på Goldsmiths højrystethed om jødedom, som ikke er gavnlig for forholdet til den kristne verden. Goldsmith omdefinerer i En jøde radikalt billede af jøder i dansk litteratur ved at beskrive indefra på deres eget sprog, og tilbageviser således de stereotypiske jødefigurer, der florerede i samtidens danske litteratur. Det er ved sin realistiske skildring af en enkel jøde fra fødsel til død, placeret i et konfliktfyldt miljø, at det lykkedes Goldsmith at trænge dybt ind i den moderne jødiske bevidsthed. Jøders integration i den moderne verden tager for alvor fart i første halvdel af det 19. århundrede. Goldsmith oplever gennem sine europarejser åbningen af ghettoens mure og gennemlever selv som forfatter intellektuelt den voldsomme forandring af den traditionelle jødementalitet i oplysningen og universalitetens tidsalder. Så Brandes smukke eftermæle, som jeg citerede i begyndelsen, over Goldsmiths forfatterskab, indeholder en reference til livets træ på hebraisk Eitz Chaim, som jo er det traditionelle jødiske begreb for Toraen, den jødiske skrifttradition. Det er netop Goldsmiths enestående evne til at fusionere de jødiske skrifter, sprog og genre i et fornemt dansk litteratursprog, der gør ham enestående i dansk litteraturhistorie. I dag er Goldsmith desværre, og det håber jeg at råde bud på, totalt overskygget af H.C. Andersen, Søren Kierkegaard og Georg Brandes. Men uden Goldsmith mangler den måske eneste danske forfatter, der konfronterer den jødiske minoritets vilkår i blandt andet en jødes hovedperson, Jakob Bendiksens splittelse mellem den kristne humanisme og den jødiske ghetto. En modsætning, han går til grunde på i romanen. Og det mener jeg gør det her forfatterskab yderst relevant i vores tid. Jamen altså, tusind tak for meget informativ og interessant oplæg, synes jeg. At det var meget slående for mig, da jeg faktisk lyttede til jer begge to, I nævnte også begge to, at der er så meget af den her identitetskompleksitet, som er ude for både Goldsmith og Brandes, som er meget, meget aktuel. Altså, jeg sad og tænkte, ja, okay, vi har været der før på alle mulige måder, de her diskussioner har været der før. Folk har reageret på dem på forskellige måder, forsøgt at lave forskellige modeller for, hvordan man forholder sig til dobbeltidentitet, eller en nedarvidentitet, eller en national identitet. Og det forekommer mig virkelig, at begge forfattere er i den grad værd at gå til for at få nogle bud på, hvordan de har håndteret det. Men kunne I måske prøve at sige noget om, jeg ved godt, at det har I lige gjort, men alligevel, sådan ligheder og forskel i deres omgang med den her jødiskhed, fordi det er jo tydeligt, at det ikke er helt samme model, de kører. Ja. Ja. Hvis jeg
lægger ud, så Jan og jeg, vi snakkede også lige inden om det her. Jeg tror, det er et meget godt billede på forskellen på de to herres altså forhold til det jødiske. Er et citat, som er taget fra Brandes' nekrolog om Goldschmidt, hvor han skriver om Goldschmidt, at han tilhørte den generation, og det vil sige ikke Brandes' senere generation, af europæiske jøder, der havde hørt ghettoens porte smukke, slå i bag sig. På den måde, altså for at sætte det ind i sådan et historisk billede, så kan man sige, at måske har I hørt om det, som blev kaldt for det jødiske spørgsmål, som kort fortalt er noget, der opstår i oplysningstiden, i den sene oplysningstid, hvor næsten samtlige vesteuropæiske stater sætter sig for at akulturere deres jødiske mindretal for at gøre dem det, som en kendt preussisk statsmand, der hedder Dohm, kalder for den nyttige borgere. Men det, med det menes der, at det egentlig fra starten af det jødiske spørgsmål egentlig et økonomisk spørgsmål. Man vil gerne have, at hvad kan man sige, den her gamle helstatsmodel, som egentlig var en multikulturel størrelse, hvor mange forskellige kulturer levede side om side, og ofte ikke egentlig havde så meget interaktion med hinanden. Altså at man gjorde det her, hvad kan man sige, samfundslæme til ét, forstået på den måde, at de alle sammen bidrog til at øge monarkens velstand og rigdom osv. Og der gjorde man jo så alle mulige tiltag fra slutningen af oplysningstiden for så at begynde at akulturere jøderne i Danmark, kom frihedsbrevet jo i 1814. Men man kan sige, at den her akulturationsproces er jo en meget lang proces, så egentlig hvor aktørerne er på begge sider, og det som i den danske historie ligesom er blevet symbolet på, at de danske jøder endeligt var blevet danskere. Det var jo så flugten til Sverige i 1943, som man jo har lavet som sådan en stor collective memory over, at jamen, de danske jøder blev betragtet som ligestillede medborgere osv. Den her proces er dog utrolig lang, og den er i forhold til for eksempel forholdet til den jødiske tradition, og hvor meget man ligesom føle sig som en del af den, hvor religiøs man var som jøde og så videre, udviklede sig fra generation til generation. Der var Goldschmidt, han var helt sikkert, hvad kan man sige, en mere traditionel jøde end Brandes var. Brandes var på ingen måde en traditionel jøde. Han var det, som man kaldte en moderne jøde selv. Men altså, som jeg også siger, jeg mener helt sikkert ved Brandes også, at man kan finde mange træk fra den jødiske tradition hos Brandes. Men hvis man tager sådan noget som, Jan også vil uddybe eller give sit bud på det, altså for eksempel i forhold til den religiøse jødedom, var Goldschmidt jo helt sikkert tættere knyttet på den, også altså en Brandes var. Brandes var mere, hvad vi så egentlig kalder det for, sekulariseret og ikke specielt sådan traditionelt religiøst orienteret i hvert fald. Ja, så ligesom for at køre det videre her, det er, at de tilhører to forskellige generationer af den der akulturæringsproces, som du snakker om, ikke? Hvor portene åbnes i begyndelsen af 18, slutningen af det 1800, ikke? Og, kan I høre nu? Okay. Og der kan man sige, at Goldschmidt, han tilhører den generation, hvor altså også fordi han er født samme år som den første jødiske, den første jødefejden i 1819 i Danmark finder sted. Og for Goldschmidt, det er ikke fordi han kommer fra et mere traditionelt eller mere religiøst hjem end Brandes, men netop fordi han er født på det tidspunkt, der er han bærer den der ballast af jødisk
tradition og religion og, og skik og brug og sådan noget, det er noget, der, der ligesom er tættere på ham i hans familie og omgangskreds. Men samtidig er det også, altså det der ligesom adskiller de to, det er, at Brandes, han er født i 1842, og han vokser op i en helt anden tid. Det er darwinisme, det er positivisme, det er fornuft, det er modernitet. Og Goldsmith allerede en halv gammel mand på det tidspunkt, og han er allerede fuldt formet, og han kommer til det fra en helt anden synsvinkel, og det, jeg synes, der er spændende ved Goldsmith, det er, at han faktisk er en stor, vigtig figur i den jødiske litteratur. Men fordi han skrev på et sprog som dansk, så er han jo relativt ukendt i udlandet, selvom han er oversat selvfølgelig. Men, så man kan, de der forbindelseslinjer, der er mellem Goldsmith og mange andre af hans samtidige jødiske forfatter, som skrev på tysk og senere hen på jiddisch og på hebraisk, det er ikke så, har været så synligt, fordi han ligesom ikke har været en del af den der diskussion, fordi man ikke rigtig har kendt til forfatterskabet inden for forskning i jødisk litteratur. Men jeg mener faktisk, at han, som mange af de jiddiske forfattere, som jeg har beskæftiget mig med, de havde faktisk samme baggrund som Goldsmith. De kom også fra de der meget religiøse samfund, og brød ud af dem og brugte litteratur til en måde ligesom, til at sekularisere sig selv og til at træde ind i moderniteten på. For dem blev det jødiske, og de der minder om det jødiske, og de jødiske fortællinger og historier, det blev centralt i deres forfatterskab, og de brugte det ligesom på en helt ny måde, på en sekulariseret måde, ikke? Som var helt anderledes, og de tog afstand fra det der religiøse samfund, som de havde været en del af, ikke? Så man kan sige, at de tilhører to helt forskellige revolutioner, generationer, og det er, hvad skal man sige, to stadier i akkultureringen af jøder, der finder sted i den her periode i første halvdel af det 1900 og fortsætter. Ikke? Hvis jeg bare lige må følge kort op på det, du siger, men jeg synes også, det sproglige er jo også super interessant og væsentligt på den måde, ja. At altså Jan, han er jo underviser i jiddisch og hvad det hedder, Goldsmith, som han også skrev, hvis man læser en jøde, så er der mange jiddisch udtryk i den, som Goldsmith så i fodnoter oversat til dansk, hvilket er en lidt sjov praksis. Ved Brandes finder man jo aldrig, man finder for eksempel i de her breve, finder man nogle udtryk, som det eneste, jeg kunne finde, så hvor der måske er et par jiddisch udtryk, men ellers så, Brandes, han skrev jo på dansk, han talte jiddisch, heller ikke, han læste heller ikke hebraisk, og til forskel, altså Goldsmith, generationen før, gik højt op i at bevare og stadig bruge jiddisch-sproget, som jo var de her østeuropæiske jøder, dem som nedstammede fra dem, fordi det gjorde Brandes jo også. Man mener, at Brandes oprindeligt var en tjekkisk jødisk familienavn. Så i Brandes familien tidligere har man jo også selvfølgelig talt jiddisch. Men Brandes, jeg ved faktisk ikke om, han har formentlig kunnet forstå det, men han talte det ikke selv, i hvert fald ikke i sit voksenliv, men han har formentlig kunnet forstå det, vil jeg tro. Jeg synes jo, det er meget avanceret, det med at blande jiddisch ind i den danske tekst. Altså, var der 200 noter, eller noget i den retning? Over 200 noter, det er faktisk ret mange jiddisch udtryk, han har stoppet ind i teksten, som har virket, tænker jeg, fremmed for folk, der har læst, da bogen udkom. Altså, ved du noget om, hvordan folk reagerede på det her? Altså, det er jo også noget, der sker i dag, vil jeg sige. Jeg arbejder også selv med flersproglighed i litteratur, som du ved.
Og der skal jeg sige det, at der sker det, og det sker også i Norden i dag, at mange forfattere blander sprog i deres litterære værker. Altså at de tager noget med, at det sprog, det kan være romani, det kan være grønlandsk, det kan være samisk, det kan være andet, og blander det ind med det hovedsprog, der tales der, hvor de er, altså norsk, dansk eller hvad det nu kan være. Ikke? Der er ikke så mange, der gør det i Danmark endnu, men jeg har sådan gjort det en lille smule. Ikke? Men kan du sige noget om, altså det brød de sig ikke om heller, hans jødiske venner. Du sagde, at han var faktisk udsat for en lille kritik, fordi han havde serveret sine i skarp sovs osv. Hvad med det der med det jiddische? Er der nogen reaktioner? Jo, men altså, det er jo der, hvor sådan en som Goldsmith, han er jo virkelig forud for sin tid, fordi hvis I har selvfølgelig, nogle af jer har læst de amerikanske jødiske forfattere, som jeg nævnte Philip Roth, hvor der er Bernard Malamud, Saul Bellow, Isaac Bashevis Singer, altså, osv. Og det er jo netop det, de gør, og det er en helt naturlig del af deres litteratursprog, at netop at blande de der jiddiske, hebraiske gloser, fordi det er hvad de er. Ikke? Altså, de er amerikanske jøder, som opererer inden for det der kulturfelt. Ikke? Men det, der er enestående ved Goldsmith, det er, at han er den eneste, der gør det i Danmark. Og han gør det på sådan et tidligt tidspunkt. Og det er, altså, det er jo et monster af en roman, faktisk. Ikke? Fordi altså, hvem har læst en roman med 200 noter? Og det er ligesom, han bliver ligesom hans rolle i den roman, som er helt enestående, vil jeg sige, både i dansk litteratur, men også i jødisk litteratur. Det er jo, han er ligesom en form for antropolog, participant, observer. Han er både inde og ude. Han vil ligesom formidle det her jødiske miljø og de her, den måde, de her jøder, deres mentalitet, den måde, de tænker på deres eget sprog, samtidig med, at han vil oversætte, han fungerer som en oversætter til et publikum, som overhovedet ikke har noget som helst begreb om det her. Det er totalt fremmed, totalt eksotisk. Ligesom jeg vil gå ud fra mange af dine forfattere, altså mange af dem, der læser det, de har jo heller ikke så meget begreb om mange af de der fremmede gloser, vel? Og det er netop den der dobbelthed, som jeg synes gør ham yderst aktuel. Nu har han jo så lavet noter til folk, så de kan finde ud af, hvad det betyder, kan man sige. Det havde været mere radikalt, hvis han ikke havde gjort det. Altså, jeg vil sige, at alene det, han laver, de noter, viser op, faktisk, at han skriver den bog til det danske borgerskab. Ja. Altså, han skriver det jo til et jiddisk publikum, et jødisk publikum. Han skriver det til det danske borgerskab, ja. Ikke? Og det er netop den der, hvad skal man sige, den der mediatorrolle, som han tager på sig som moderne jøde. Det er hans rolle som jøde i den moderne kultur, netop at mediere mellem sin jødiske baggrund og så det her kristne publikum. Ikke? Og det er ligesom der, det er hans i den her roman, altså, kan man sige. Jeg vil også lige indtage altså, i hans virksomhed. Ja. Jeg tænkte på, Søren, jeg har engang hørt dig holde et andet oplæg, end det du holdt i dag, som også handlede om Georg Brandes. Og der talte vi faktisk også om Georg Brandes sprog, at han på et tidspunkt også går ind og justerer sit sprog, efter, for faktisk at gøre det mere, om jeg så må sige, dansk. Vil du lige fortælle det, for det er ret spændende at kontrastere med det andet, synes jeg. Ja, men jeg synes egentlig, at det er en ret bizarre historie på den måde. Det viser jo også, at Brandes selv var meget, selvfølgelig en meget, hvad kan man sige, sammensat person, kompleks figur. Man kan sige, at der er forskellige perioder i Brandes' voksenliv, forfatterskab, i forhold til, hvor meget han sådan, hvad kan man sige, offentligt relaterer sig til jødiskhed, til jødiske kulturer, og så distancerer sig og siger, at nu er han ligesom en fuldblods dansker, eller man måske sige, for at følge den tids terminologi. Og jeg vil sige, at den der billede af ham som en assimileret dansker, den giver han særligt i den periode, hvor han endelig
efter 30 år endelig blev udnævnt til professor på Københavns Universitet. Det er jo en livslang kamp for Brandes, og hvis man i øvrigt, der er skrevet en rigtig god afhandling af det fra en fra Aarhus Universitet, når man går, i alt så er der 7 episoder igennem 30 år, hvor at, altså det er helt sikkert, det er antisemitisme, der er på spil der, fordi Brandes var jo den største danske intellektuelle på det tidspunkt, og den tidligere professor i æstetik, Carsten Hauch, havde sågar på sin dødsleje udtalt, at den eneste, der var værdig til at overtage hans professorstol, det var Brandes. Men det skete jo først, altså han fik en professorstol ved systemskiftet i 1901, men det var så ikke alligevel en rigtig professorstilling, han fik. Det var lidt sådan en, altså hvad kan man sige, overgangen til systemskiftet der, og også måske lidt for at tilfredsstille hans brors politiske allierede og så videre. Men i den periode, hvor han så endelig blev udnævnt til professor, udgiver han så sine samlede værker. Nu har jeg ligesom selv minutiøst gået igennem og sammenlignet for eksempel det essay, altså de skrifter, hvor han især tematiserer jødiskhed i sin tidlige forfatterskab. Og det er specielt det her essay om Goldschmidt, det er også hans biografier om LaSalle og Disraeli. Der er egentlig mange der. Og når man så går ind og ser, hvordan han redigerer sin tekst til hans samlede værker, så går han ind og skærer alt væk, der omhandler det her, som man kalder for den moderne jødedom, som han i sin tidlige forfatterskab altså idealiserede. Han sagde, at han selv var en moderne jøde, der skulle ind, ligesom andre moderne jøder i Europa, og lede Danmark og Europa ind i den moderne verden, fordi på grund af nogle særlige jødiske racetræk, var de her moderne jøder særligt kapable til det. Indtil hans samlede værker så blev udgivet, så bryder den moderne antisemitisme jo ud, som er meget fokuseret på racebegrebet. Og Brandes holder fuldstændig op med at tematisere den moderne jøde, fordi han ligesom efter den moderne antisemitisme bryder ud, får han hele tiden smidt de her meget, meget sådan kække ungdomsskrifter i hovedet. Altså at når du siger, at du er en stor, fantastisk moderne jøde osv., og i virkeligheden er du jo subversiv og samfundsundergravende og sådan noget. I sine samlede værker skærer han så altid til at tematisere den moderne jødedom, den jødiske racearv væk. Herudover går han så ind og fordansker sin sprogbrug, sådan at alle, hvad kan man sige, før det havde han, kan man sige, en kosmopolitisk sprogbrug, hvor han flittigt indflettede tyske udtryk, franske udtryk, tyske og engelske ordsprog osv. Alt det oversætter han til dansk. Men ikke alene det, altså han opfinder sågar alle mulige nye danske ord. Altså Brandes er faktisk en enorm sproglig fornyer det danske sprog på det her tidspunkt, fordi han går ind og oversætter alt, hvad der så kan indskues som fremmede ord til danske ord i de her samlede værker. Det vil sige, at han går egentlig ind og bortcensurerer alt, der gemmer af kosmopolitisme og jødiskhed i de her samlede værker. På det tidspunkt, hvor det er allermest vigtigt for ham at skabe et offentligt billede af sig selv som en assimileret jøde, der ikke har nogen jødiske træk. Og det egentlig undrer mig også, da jeg gav mig kast med det her, at der egentlig ikke er nogen, der har tidligere har skrevet om det her særlig meget. Jørgen Knudsen har skrevet lidt om det. Jeg synes, det er en fuldstændig grotesk ting faktisk, altså, at han gør det. Går ind og censurerer sin egen ungdoms værker fra det tidlige forfatterskab på den måde. Det er også voldsomt, at det er interessant, at han begynder at opfinde de danske ord for overhovedet på Altså, nogle af de ord er rent faktisk blevet standard danske ord i dag.
Og nogen er bare, hvad kan man sige, sjove, lidt absurde ord, som man ikke vil bruge længere. For eksempel så, han opfatter for eksempel ordet positiv som et fremmed ord, det vil sige et udansk ord, der vil pege tilbage på hans jødiskhed. Og så opfinder han så ordet gladsind i stedet for positiv. Så alle de steder i hans samlede værker, hvor han skriver positiv, erstatter han det med gladsind i stedet for eksempel, ikke? Ja, jeg synes, det er en mærkelig... det siger også noget om antisemitismen i Danmark på det tidspunkt i for sig. Altså, den fandtes bestemt, ja. Altså, jeg synes, det er, hvis man... altså, kontrasten til Goldschmidt kan ikke være større end det her. Fordi det, der sker med Goldschmidt, det er jo lige det modsatte. Han bliver jo mere og mere... han fordyber sig mere og mere i det jødiske. Det bliver mere og mere centralt i hans forfatterskab. Og og det betyder også, at hans tilknytningsforhold til Danmark, det bliver mere og mere sådan, mindre og mindre vigtigt for ham faktisk. Og i 1800, og det er en af de meget interessante kapitler i hans biografi, det er, at i 1861, der har han fået nok af Danmark. Og så siger han, nu flytter jeg til London, og jeg starter en karriere som engelsk forfatter. Og han havde noget familie i London, velhavende familie, og så de tog sig af ham, og han kunne så være litterat. Og han havde en kusine, som hjalp ham med at oversætte sine skrifter, danske romaner og tekster, til engelsk. Og samtidig fordyber han sig mere og mere i det jødiske og begynder faktisk at udgive det, der hedder på engelsk Hebrew Legends, som udkommer i forskellige tidsskrifter i London. Han fordyber sig endnu mere i de klassiske jødiske skrifter som Talmud. Og der er en introduktion, der er skrevet af en professor i jødiske studier, han hed Deutsch, en engelsk professor, som havde udgivet en pamflet om Talmud på engelsk, som han Goldschmidt beslutter at oversætte til dansk, og det er sådan en introduktion til Talmud. Og det alt det her, den her fordybelse i de jødiske traditionelle tekster er med til at, ligesom, at give ham et løft i forfatterskabet. Altså det, der sker, det er, at det lykkes ikke for ham at bryde igennem som engelsk forfatter. Han får oversat Hjemløs, der er hans store mastodontroman der. Den bliver oversat til engelsk, og faktisk i den projekt bliver den mere jødisk i oversættelsen til engelsk, men han slår ikke igennem med den roman. Og så er der den her meget vigtige episode, som også siger, hvor en helt anden forfatterskikkelse end Brandes, det er, at han er et søgende menneske, han er spirituelt søgende, Goldschmidt, og på alle niveauer, altså han overvejer faktisk på et tidspunkt at konvertere til kristendommen. Og han er lige på grænsen til det, og skriver i sine memoarer, han faktisk han er det, han kalder primsignet. Det vil sige, at han er klar til at tage skridtet og gå over til kristendommen. Men det kan han ikke, når det virkelig kommer til stykket. Så han er sådan et meget stemningsmenneske. Og meget religiøst orienteret forfatter, faktisk. Og det, der så sker, og det er jo den meget vigtige vendepunkt, det er, at i London er der sådan en udstilling, verdensudstilling. I London er han med sin familie, og en af de ting, som han aldrig nåede at opleve, da han var 6 år gammel og havde det der etårskursus, intensivkursus i jødedom hos sin onkel i København. Det var det jødiske nytår, som faktisk er om 2 uger, 2-3 uger.
i slutningen af september. Og der blæser man i vædderhornet. Han nåede aldrig at opleve det som barn, men i London, hos sin familie der, der bliver der indkaldt en person, som kommer med vædderhornet og blæser i det her vædderhorn. Og det gør sådan et utroligt dybt indtryk på ham. Det går virkelig dybt ind i hans sjæl, og det beskriver han i sine memoarer. Og det er vendepunktet for ham. Men man tror, at det ville være vendepunktet til, at han ville blive en troende jøde. Nej, det er vendepunktet med, at han beslutter sig til at tage tilbage til Danmark og blive dansk forfatter. Men så er der selvfølgelig en forelskelse i en dansk kvinde også, som tror jeg nok er vigtigere end det her, men som gør, at han vender tilbage til Danmark. Men det siger noget om, altså jeg tror, at det her det giver nogle af de karaktertræk, som er som er meget, meget anderledes end det univers, som Brandes han opererer i. Ja, men jeg synes, noget, der alligevel er fælles for dem, og det siger jo lidt om, hvor ikke så nemt det har været at have en dobbelt identitet, heller ikke det gang med, det er, at altså, han migrerer til England, ikke? Og sådan noget, ikke? Og begynder at rette sin opmærksomhed mod det engelske i stedet for, ikke? Og Brandes sidder og, om jeg så må sige, giver sine samlede værker en gang dansk sprogvask, simpelthen, ikke? Så er jo også eksil i Tyskland. Ja, så helt nemt har det i hvert fald ikke været for nogen af dem, ligegyldigt hvordan de så håndterer det, må man sige, ikke? Jeg tænker på her til sidst, Søren, nu er vi jo Geobrandeselskabet og sådan noget, ikke? Du siger, at det her perspektiv har egentlig ikke været synligt i Brandes forskning indtil nu. Rigtigt. Kan du sige noget om, hvorfor du tror, det er sådan? Ja. Jamen, hvad det hedder, hvad det hedder, nu lavede jeg jo argumentationen sådan lidt skarp til sidst her med Henning Fingers værk. Det mener jeg bestemt er en stor del af årsagen, at der har været, ham, der faktisk mest udførligt skriver om Brandes' jødiske tematikker, det er Poul Ruborg, og det er i 1930'erne. Jeg tror, at i efterkrigstiden, de første værker der, de gik rigtig meget, altså for eksempel med Henning Fingers værk, de gik rigtig meget ud på at lave et narrativ om, hvad der var Brandes' primære inspirationskilder. Og der har Henning Fingers bog været med til at danne skole for, at da jeg læste op på Brandes-forskningen, så blev jeg overrasket over, hvor mange der hele tiden nævnte Søren Kierkegaard som den største inspiration for Brandes. Det kan jeg altså ikke finde i Brandes' egne værker, når man læser dem, at Kierkegaard skulle være Brandes' største inspirationskilde. Men jeg tror, at det har noget at gøre også med, hvad kan man sige, de tider, man lever i. Og det er meget sandsynligt, at de første årtier efter efterkrigstiden, man faktisk helt op til, ja, nu nærmest ikke, eller 90'erne eller 0'erne, jamen der har der været en eller anden fokus på at sige, at Brandes var kosmopolit, men han var altså først og fremmest dansker. Og det er blandt andet det her med at føre ham tilbage til, at Kierkegaard skulle være den største inspirationskilde, selvom hvis man læser Brandes' biografi om Kierkegaard, gør han jo meget grinende Kierkegaard også, for eksempel, ikke? Og synes, han er sådan lidt en latterlig figur også med hans pietisme og så videre, og vandrer op og ned af gulvet med sin far. Men hvad det hedder, når man læser Brandes selv, og f.eks. i hans selvbiografi, så er det ikke Kierkegaard, han selv henviser til, så er det Spinoza. Men dermed kommer man ud af den her, hvad kan man sige, nationalkulturelle fortælling om Brandes, som på den måde har været nødvendig for at gøre ham mere spiselig også for et bredere publikum. Altså at sige, at Brandes var kosmopolit og så videre, men han var altså først og fremmest dansker. Og så tror jeg måske på den måde, at så har man ligesom også haft en tendens til op til nu og ligesom at stole på de udlægninger af, hvad der var Brandes primære inspirationskilder. Ikke at gå dem igennem sømmene.
Men jeg vil så sige, altså for eksempel når man så beskæftiger sig med jødiske tematikker, når man læser sådan en Henning Fenger kommentar derom, som er skrevet efter Holocaust, ikke? Det giver mig da kun lyst til at læse Auerbachs romaner for eksempel så. Og det gjorde jeg jo så at kunne se, at Brandes refererer bestemt flere steder og Spinoza og så videre. Men det er jo selvfølgelig også noget at gøre med de tider, vi lever i dag. Inden for de sidste 20 år, altså siden 90'erne, er der jo igen kommet utrolig stor fokus på det kulturelle. Altså som Huntingtons essay, Clash of Civilization, sagde, altså at vi vil opleve en tid, hvor det kulturelle invaderer politikken. Og det må man sige, det har vi gjort inden for de sidste 30 år. Og til sammenligning, hvis man læser Brandes forskning fra 70'erne, jamen så er det jo hovedsageligt marxistiske læsninger, der er der af Brandes, ikke? Så hvordan Brandes nu bliver fortolket, vil jo altid være ud fra den samtid, som man lever i. Og jeg tror da helt sikkert, at noget af grunden til, at jeg for eksempel også har fundet det her jødiske så interessant ved Brandes, jamen det er da fordi, der er så meget fokus i Danmark, har været for de sidste 20 år, på de her majoritetsrelationer. Det var der jo ikke, for eksempel da jeg var barn i 1980'erne over i Jylland. Altså, der var der jo stort set ikke fokus på at der fandtes nogle minoriteter i Danmark. Det hørte jeg aldrig om i skolen i hvert fald. Så det er jo alt efter, tror jeg også, hvilken tid man lever i, ikke? Og hvilke diskurser, der præger den tid, man lever i. Så kan der komme heldigvis nye fortolkninger, nye perspektiver på et forfatterskab som Brandes'. Okay, tak. Tak til begge to. Jeg tror, vi skal tage en pause nu, faktisk. Jeg skal lige sige noget inden pausen. Og det er, at når vi har holdt pausen, så har vi jo spørgsmål og diskussioner og alt det her. Og det optager vi på video. Og hvis der er nogen, der ikke bruger sig om det, så skal vi lige sige til. Faktisk. Er det ikke rigtigt? Pause nu. Jeg glæder os til at snakke videre.